danser også rigtig sjovt. Det har du ret i. Jeg vil også gerne danse, hvis du kan det. Sådan der. Skal vi prøve en gang til med Miki, så vi er helt sikre på, at vi kan det? Det var sådan her til siden. Sådan der. Siden. Ej, I er jo super gode, altså. Hold da op. Det er I bare super gode til. Er I klar til at prøve at danse sammen med sangen? Er I klar? Ja, det er godt. Vær så fede at danse. Vis os jeres flotte dansetrin. Tip-top. Tip-top. Tip-top, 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 tip-top. En sjov historie vil fortælle. Tip-top, tip-top, tip-top. Tip-top, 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 tip-top. Tip-top, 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 tip-top. Ej, hvor er I bare gode til det med at danse. Jeg kan se, at Miki og hans venner, de er lige ved at sige farvel. Så skal vi alle sammen lægge farvel til Miki og hans venner. Kan jeg sige farvel, Miki? Farvel. Yumi kan mami hjælpe dig. Ja, selv tak, Miki. Ej, hvor bare I er bare gode alle sammen. Jeg synes, at vi alle sammen skal vende os om og bukke for vores familier og venner. Er I klar? Vend jer om alle sammen. 1, 2, 3, op, gå! Og en gang til herovre. 1, 2, 3, op, gå! Så vil jeg gerne sige tak, fordi at I var sammen med os her i Disney Store i København. Københavns mest magiske sted. Der er masser af events i dag, så I er velkommen til os. Vi har og de andre events i dag. Tak for nu, og I må have en magisk dag. Yumi, du klar? Ja, så.